Ja, vi har valgt en sang skrevet af Rasmus Seebach, og Rasmus Seebach er ambassadør for Børnecancerfonden, og det var møde med de her kræftramte børn og hjemme hos børnene selv, som inspirerede ham til at skrive en sang om Astrid Lindgrens Nangijala. Yeah. Det handler om, at man ikke skal være bange for at dø, for når man dør, så kommer man til Nangijala, hvor alting er godt. Rasmus Seebach har skrevet Nangijala til 2 piger, som hedder Cecilia og Filippa, der hedder kræft. Og nogle af de her børn, som han har besøgt på hospitalet, stillede ham det her spørgsmål om, hvad sker der, når jeg lukker mine øjne og lægger mig til at sove? Vågner jeg så op igen? Og hvor er jeg henne? Og det her, det var noget, Rasmus selvfølgelig ikke kunne svare på, og det havde han også svært ved at svare på, for ja, hvad skal man svare til det, når små børn de har kræft? Det er jo meget dybt. Ja, og det gav ham så ideen til at skrive sangen Nangijala. I sangen Nangijala har Rasmus Seebach taget udgangspunkt i Brødrene Løvehjerte. Nangijala er nemlig et sted, hvor man kommer hen, når man dør i Brødrene Løvehjerte. Ja. Og vi synes, at sangen påvirker os følelsesmæssigt. Sangens titel og sangens indhold hænger godt sammen, da titlen jo handler om kræft, og at man dør og kommer et andet sted hen. Og så mener vi, at sangen handler om, at når man er rigtig syg og døende, så skal man holde modet oppe og ikke være bange for døden. Døden behøves ikke at være et dårligt ting. Det kan også være noget godt som Nangijala.